Godmorgen. Det kunne være, at det var en god dag. Jeg puttede mit SD-kort i her. Lad os komme i gang her. Jeg har lige lavet en video og lige vasket lidt op her. Men jeg skal lige have en... Jeg skal have en halv time om morgenen lige sådan, så jeg vågner op og nusler lidt rundt og sådan noget. Lige vaske lidt op og sådan noget, du flyder derude, det skal jeg også bruge tid på. Sådan der. Lad en video, der hedder, jeg kunne vaske op. Nej, jeg kunne vaske op 2 år. Jeg kunne vaske op 2 år indtil penge, og det kunne jeg ikke måske også nys. Skal vi have det med også på video? Ej, hvor dejligt. Sådan har jeg det hver dag hele tiden. Det kunne være nok en god idé, at jeg gjorde lidt mere rent og støvet af og sådan noget. Yes, men jeg var lige ved at skulle pusse mine briller her. Jeg mangler at vaske lidt mere op, men nu gider jeg ikke mere. Det tror jeg, vi kan sætte den her gryde ned i vasken her. Det er sådan popcornskuddet, der har stået gammel vand i flere dage. Jeg skal lige have noget lidt vand i. Jeg gider ikke at vaske op mere lige nu her. Men jeg var lige ved at skulle vaske mine briller her. Ikke vaske mine briller, pus mine briller her. Nej, jeg har vokset rundt i lejligheden her, så lavet 70 videoer på 4 dage, mega varmt, og lejligheden er mega varmt udover. Så falder jeg om kul senere der, så vågner jeg op sådan helt fortumlet. Jeg kan ikke sove under mit dyne og sådan noget, fordi det er så varmt. Jeg ligger og sover under mit tæppe. Det gjorde jeg, hvis til sidste sommer lå jeg 3-4 måneder lå jeg og sov under det der åndssvagt tæppe, fordi det er på varme. Min lejlighed er så varm. Eller jeg synes, det er varm. Jeg synes simpelthen, jeg ikke sove 25 grader. Min lejlighed er varm og fugtig og lummer. Og jeg kan ikke komme af med varme mere. Nej, det er der da også varmt. Det er 24 nu. Temperaturen har ikke været under 24 grader med lejlighed. Hele natten sidste uge eller sådan noget, så synes jeg var meget. 4-25 grader der. Det er meget for mig. Og så er det sådan 28 grader om dagen, men det kan jo blive meget varmere. Jeg kan komme op til 31-32. Min lejlighed. Men jeg tror, at dem, der bor i de der helt moderne lejligheder, sådan noget nybygget noget, der er bygget inden for sådan 10 år, sådan nogle høje, topisolerede lejligheder. Jeg tror også, de døjer med varme om sommer. Jeg tror, sådan nogle boliger, de er super varme om sommer. Det er sådan nogle højisolerede boliger. De er jo nærmest som drivhus. Yes. Men nu er der en ny lang dag her. Klokken er 20:10, så der er jo lyst de næste 12 timer. Jeg er bare faldet i søvn sådan her, med fjernsynet tændt og sådan noget. Og sove under det tæt her. Sådan kommer jeg nok til at falde i søvn. Igen i nat, så skal jeg dog have slukket min computer. Men jeg fik lavet en del i går, så mangler faktisk bare, og de her skal sorteres ud her. Og det var 60'erne og 70'erne her, og det var 80'erne her, 90'erne og 0'erne fra 2000-2009. Og så er det 10'erne her,
Men det er så den der papkasse nummer 2. Og hernede, det er ekstra hæfter og alt muligt andet. Basserne og sådan noget, men jeg har kun fundet 3 af de basserne der, så det er godt nok. Og alt det der herinde skal jo blandes op med det her. Det er jo sorteret på samme måde. Og 80'erne her, som ligger 90'erne under her. Det her, der er alle de skadede blade, dem skal jeg nok lige gå igennem. De skal ikke blande sammen med de andre, for det lå i den kasse. Det kan være, at jeg kan lave et blad ud af det her. Men lige kigge, hvad det er for noget. Det er så nullerne, tror jeg. Nu kan jeg slet ikke finde, der står ikke med datum, står så herinde. Yes. Ja, det er nullerne, 10'erne. Har vi ekstra hæfterne og sådan noget, der ligger her. Men jeg vil gøre det samme, det er jo lige prøve at tælle op, hvor mange der er her. Og jamen, så har jeg jo nok gjort, så har jeg nok gjort lidt fejl, fordi jeg har nok ikke talt det her op her. Om jeg har talt dem op her, og plus så har jeg lagt nogle nye i der, så det er min optælling, der er på 151, det kan jeg ikke huske. Jeg talte jo bladene op her. Ved du, jeg tror simpelthen ikke, at jeg har fået talt de her op her. Jeg glemte at tælle dem op, der lå her. Det har jeg nok. Det er også lige meget der. Lad os bare komme videre her. Der ligger lidt på gulvet her. Yes, men der skulle der være noget at læse i. Yes, jeg vil bare fortsætte med, at de skal deles ud på 10'er. Først 13. Og 6. Og 8. Det må være en ekstra hæfte, der ligger nede i bunken til den anden her. Vi kigger. Hvad er det for noget der? Nej, du kan også se, det tager så lang tid. Nu tænk på, nu er jeg jo så givet... Jeg købte det her mega billigt. Jeg købte det her for 100 kroner hver kasse. Og så 100 kroner benzin, det er 300 kroner. Og der er måske 700 Anders Hatblad, men det har nok været en normal pris. Det nok har været 700 kroner plus måske 300 kroner fragt. Normalt skulle jeg måske betale 1000 kroner for det her. Så den her mængde... Den her mængde blade, jeg har fundet, det er, hvad jeg allerhøjst skal købe hver måned. Jeg kan jo ikke købe 5.000 blade hver måned eller sådan noget. Og jeg skal også have tid til at sortere dem og sådan noget. Det er så 06. Og nu er den der bunke ved at blive, nu skrider den ned. Der er ikke så mange tilbage, lad os bare fortsætte. 14, 99, 2, 14 og 5, men det er en meget, meget stor udvidelse af min samling, det her. 90, der er helt sikkert en masse for 80, så jeg ikke har der. Jeg har simpelthen et ekstra hæfte for 74. I sådan rimelig, når det er 44, så er det altså en god stand, den her. Sådan en skal jeg nok sælge for en 10'er stykke mindst, eller 20'er eller sådan noget. Yes, ekstra hæfter. 1980, der er så huller i. Har vi 76, men sådan ser de altså ud. Når de er for 70'erne, så ser de typisk sådan det her ud her. Og for 60'erne er de endnu værre. Og for 50'erne, så er det sådan en ren, totalt læset blade der. Altså, den er helt nede i 50'erne. Og hvis man finder nogle pæne blade for 50'erne, så er det altså dem, der koster 500 kroner stykket, eller sådan noget helt vildt. Altså sådan nogle super pæne, nogle 89. Og 13. 90. 89.
86. Og en flot en for 88. Den er jo super flot. Den er nærmest som ny. Det er sådan en rigtig samlerkvalitet. 10. Og en meget flot en for 89. Den er nærmest som ny. Og en der med papindlæg og sådan noget. Det er sådan en der burde komme ned i sådan en holder her. Det er så 15. Og det koster så 40 kroner der. Dobbelt påskenummer, 100 sider, 40 kroner. Yes. Det er så glemt at se, hvad der er så indbredt. Det koster 2018, men det kan jeg jo finde ud af. 01 og 10. Nej, 2010 koster de 25 kroner. Det gør de også i 11. Og 5. Ja, det er så set det sidste der. Så er der en af de lange her. Smider lige ned på gulvet her. Så har vi en for 01. En for 13. Ja, for 13 koster 25 kroner. I må ikke, de koster så omkring 30 kroner i dag, det er sådan en med langt indlæg her, smider også lige på gulvet der. Og så en for 83. Og ekstra hæfte i 88. Her. Og for 10 og 8. Det var det hele her. Men jeg har nok glemt at, tælle de her op her. Jeg ved ikke, om jeg skal til at tælle alle dem, men det kan jeg selvfølgelig godt. Sådan cirka, den vælter den her ned på gulvet. Den her kan vi også bare smide ud her. Så lad os gøre det. Hvor mange? Der var så 351 i den første kasse, men jeg så. Men jeg har nok glemt at, tælle de her måske. For 70'erne, men det kan vi så gøre nu. En kuglepind væk her. Lad os bare tælle dem her. 1, 2, 10. Men jeg bliver nødt til at tælle ind i mig selv, og jeg kan ikke snakke samtidig, for det, så kan jeg simpelthen ikke huske det. Ved du hvad, jeg er nødt til at puste næse, så kan jeg sidde og tørre snot ud. Snot ud på det her. Jeg skal også have noget saftevand, jeg tørste hele tiden, ja. Nu har jeg rørt lidt, jeg skal også have mere saft, jeg tørste det hele tiden, ja. Det kunne også være noget at gøre med det der saftevand, det slukker nok ikke tørsten på samme måde som postevand. Og det kunne være, at alle de der kemikalier i saften her, der er noget, der er ikke noget konserverings, men der er et eller andet i, der gør, at man bliver tørstig. Ej, vand slukker selvfølgelig bedst tørsten.
Bare vask, drikke bare koldt vand. Så får jeg ikke alle mulige kemikalier og alle mulige mærke. Men nu er det her, det er den billige saft. Det er den blandede saft her. Men der er også noget, nej, sukker, solbærjuice, F-koncentrat, 29% koncentrat, Roma, sur.